Jo mere man bliver opmærksom på alle de skadelige virkninger og alt det, det ødelægger, øh, ved siden alt det, det gør godt, ved siden alt det, det kan, så er der, har det også en, et stort potentiale for ødelæggelse og forstyrrelse og afbrydelse. Jo mere man bliver opmærksom på det, jo mere rasende bliver man over, hvor magtesløs man er. Mit forsøg på at tage en iPad fra min øh, øh, dengang øh, femårige søn, som, som omskabte ham til Gollum fra ringenes herre, altså <laughs> et skrigende monster, <laughs> som ikke ville have ringen taget fra ham. Teknologi er en, en hjernevidenskab, kan man sige. Og i det øjeblik, vi kunne øh, reproducere vores hjerner i skyen, jamen så er der ingen grund til at downloade noget, men så er det snarere et spørgsmål om at uploade vores bevidsthed. Ja. Hvad er det, du har taget med der? Det er en, en artefakt, som yeah. fra, det er fra gammel tid, det yeah. hedder en bog. <laughs> man regnede, altså altså iPads ned over børn og unge, uden overhovedet at forklare, hvad vi skulle bruge det til. Men det var bare godt. <laughs> Velkommen til Cybersundhed, når teknologi møder mennesket. I dag har vi besøg af Bent Maja Sørensen, der er professor på CBS. Og han forsker også i organisatorisk filosofi. Så hvordan forener vi CBS, filosofi og teknologi? Det vil vi gøre i dag ved at kigge på tusind år gammel visdom. Vi vil lytte til og hans helt fantastiske, fuldendte historiefortælling, hvor vi kommer til at dykke ned i aktiv dødshjælp for børn. Børn, der lever i en magisk, teknologisk verden. Men lad os sammen med Platon rulle stenen fra hulen, gå ud i verdenen uden for hulen og se, hvad der er af magi og kærlighed der. Husk at like og subscribe, så vi kan få vores gode budskab ud til hele verden. så er der kommet en stigende, et stigende engagement i, hvordan hjælper vi, børn og, specielt børn og unge, ja. til at få et, et, et godt forhold til teknologi. Ja. Særligt skærme. Og, og det er jo en kamp, som alle, der har, for eksempel børn, som jeg selv har, 10 og 12 år, øh, står midt i helt, hver eneste dag, 24 timer nærmest i døgnet. Og da man bliver opmærksom på alle de skadelige virkninger, og alt det, det ødelægger, øh, ved siden alt det, det gør godt, ved siden af alt det, det kan, så er der, har det også en et stort potentiale for ødelæggelse og forstyrrelse og afbrydelse. Jo mere man bliver opmærksom på det, jo mere rasende bliver man over, hvor magtesløs man er. Ja. Ja, det er jo nok den der magtesløshed, fordi jeg sidder stadigvæk lidt og tænker filosofi og CBS, og så over til børns trivsel i forhold til teknologi i, i din verden. Og der, ja, den, den slog mig lige hvordan Ja, men det, det, sammen? Det, det forstår jeg godt, altså man kan sige, nu har teknologi alle dage været øh, et stort emne for filosofi. Altså, de fleste af os vil i hvert fald en lille bitte smule om Platon, og han havde en lignelse om menneskene, der bor ned i en hule. Ja. Og så sidder de og kigger på hulens bagvæg, og der er en masse skygger og lys, og de siger, nej, hvor er det sjovt, og det der må være et eren og sådan noget der. I virkeligheden så er det sådan nogen, der bagved dem går og skaber skygger af, øh, hvad hedder det, udskårende figur. Øh, figurer, men de tror det i virkeligheden. Ja. Som jeg siger, de er allerede i en slags virtuel virkelighed der, og så siger Platon, så kommer der jo en filosof og siger, det er ikke den rigtige virkelighed, nu skal I op og se solen. Og det går helt galt, fordi, fordi hvis man så går op og ser solen, så kommer man ned igen og siger, I ja, er det forkerte sted, I ser på det er forkert. Og det kan folk ikke lide at få at vide. Nej. Så de slår rutinemæssigt sådan en filosof ihjel, siger Platon. Så galt er det ikke, det er ikke mig, men jeg vil sige, uden sammenligning med det er en hellenistiske visdom og skønhed. Så jeg vil jeg sige, da jeg begyndte på det her, den her teknologikritik, ja. som som bare er en forestillelse af tusind års teknologikritik, så blev jeg anset for at være en freak. Ja. Uh, og, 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 det, og og de fleste på de danske universiteter der var noget ved eller der fik anerkendelse fra det offentlige, de offentlige system, og politikerne, ja. de var begejstrede. for teknologi. For teknologi. Og, ja. og, og, og så det endte jo med en katastrofe hvor Blandt andet anført af, af Høj Tostrup, men man, man regnede altså, altså iPads ned over øh, børn og unge uden overhovedet at forklare, hvad vi skulle bruge det til. Men det var bare godt, øh, og det var øh, det var forfærdeligt. Og hvis man stillede sig op og sagde, det her er ikke tænkt igennem. Vi ved ikke hvad vi, de her pædagoger ved ikke hvad de skal gøre. De kæmper øh, med og så Ja. Så blev man... Øh, nu man siger jeg, sige, jeg latterligt gjort. jeg var da ligeglad, men, men, men man blev ikke talt alvorligt. Nej. Og det er jo vendt på en tallerken, kan man sige, bare i løbet af de sidste par år. Ja, og det er lidt det, vi skal snakke om. Det er det, vi skal snakke om. Fordi hvad betyder det her med, at det øh, er vendt? Altså, Jamen, det betyder jo, at... Hvor er det vendt? Det, betyder, ja, det er i høj grad vendt. Altså, øh, det betyder jo også, at vi har øh, politikere, både fra øh, opposition og regering, som fra Folketingets talstol, for eksempel øh, statsministeren, Mette Frederiksen, der siger... Der, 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 kritiserer brugen af skærme. Ja. Øh, Mathias Tesfaye har, har, har direkte sagt, at han, han, det er selvfølgelig lokalt bestemt, men skærmene skal tages frem, når de er relevante. Mm. De, skal ikke, de skal ikke bare være fremme, måske skal de nogle gange fjernes. Fordi det har jo været meget øh, filosofien hos, hos, mange kan man sige, progressive øh, teknologimennesker. teknologi-mennesker. Ja. Altså det, jeg men, men, men alligevel, okay. Nu øh, står Platon, Vi står her. Vi siger alle ja. de her ting. Det er, ja. og nu bryder helvede løs. Og hvad er det så? Øh, er vi så vanvittige og tænker, at, at, at det her det er reelt set en opvågning for den virtuelle verden? Eller er det egentlig bare en trend, som vi tager til os, fordi alle andre gør det? Ja. Altså, gør statsministerne for at få vælger? Ja, ja altså, øh, jeg tror også, man kan måske se, at de ministre, som er mest opmærksom på det. Øh, nu har der en ældre børn, men, men, det er også nogen, der så kæmper, lige pludselig kæmper med det ja. øh, i forhold til deres børn ja. øh, eller, eller andre. Ældre for eksempel kan det også være blevet et problem for, ja. at de på en måde først vinder en masse muligheder, men derefter også ligesom taber muligheden for at gøre de ting. Altså der sker også med teknologien en, en afkobling mellem, om man så må sige, tanker og handling. Altså man melder sig til, når jeg er ude af foredrag, så melder folk sig typisk til foredragene, virtuelt. Ja. Og før i tiden, så, hvis man havde meldt sig til et forhold, så kom man. Og det er ja, ja. ikke nær det samme i dag. Vi ser det også med demonstrationer, Forstelig. hvor der, der vil komme tusind fa Facebook-mennesker, og så ja. kommer der en. Ja. Så sammenhæng mellem handling, altså menneskets ligesom, øh, drift til at sætte noget i verden, sætte en forskel, gå ud og vise, hvem man er, ja. øh, det, bliver, det bliver fanget, kunne man sige, i et form for envejs en envejskommunikation, for det, for det må vi jo så sige, det passer ikke, når internettet er blevet solgt til os som en måde at kommunikere på. Internettet er en måde at få information på. Det er mm. ikke en måde at kommunikere på. Det viser sig, at der er ganske få server i verden, som er aktive, og det de gør, det er, at de sender os information. Det er New York Times, det er politikken, det er Facebook. Og så kan du sige, nej, nah, men der er også folk, der laver. Nej, de store server fortæller alle det, de store server vil fortælle. Alle, det vil sige dem, der er i den gruppe, dem, der er i den søjle, dem, der er i den boble. Ja. Øh, og, det, og, det, og det kan du ikke reagere på. I sin tid kunne du drøfte dig selv læserbrev, og så blev det sådan lidt læst og sådan noget der. Men du kan ikke reagere på, hvad Zuckerberg siger, eller hvad Jeff Bezos siger, eller hvad Elon Musk siger. Det er interessant, du siger. det. Har du lagt mærke til det, at man fik de første internetforbindelser? Nej, ikke de første, fordi det var modem. Men ja. der hed det jo øh, 25.1, og det hed ja. 30, og så videre, ja. og så videre. Og det var jo altså downloaden, der var vigtig, for ja. os som forbrugere. Ja. Så det er jo præcis det, du siger, der skal ja. sig ud, når man sidder derhjemme og kigger på sin forbindelse. Jamen, jeg har brug for download. Ja. Jeg har ikke brug for upload. Nej. Og det, Bare, jeg har ikke tænkt på det før nu, men det der det er et klassisk eksempel på at man får mere information ind end man ja. sender ud i verden, ja. ikke? Og og på øh, upload, altså man kan sige det som så kom så så, så, så no timer så går vi over den lidt mere spekulative del af teknologikritikken, men hvis man tager øh, Googles udvikling, ud, <coughs> undskyld, Googles udviklingschef gennem mange år Ray Kurzweil, så udviklede han øh, noget han kaldte singulariteten, og det var et tidspunkt i fremtiden, det er et meget amerikansk, måske også en der jødisk tanke, i fremtiden, der sker der det, at på et tidspunkt er computerne lige så komplekse som menneskets hjerne. Mm. Og i det tidspunkt, og Ray Kurzweil regnede ud at det var i 2042, lige før han altså, han stadigvæk måske kunne nå det, øh, så, ville, så ville man kunne uploade, du nævnte download og upload, så ville ja. man kunne uploade sin hjerne ja. øh, til skyen, ja. Og så vil man på en måde opnå absolut uafhængighed af både ens jordiske krop og af jorden som sådan. Ja. Øh, og, og, og det er ligesom teknoutopien. det er ja. sådan den her transhumanistiske tanke, at ja, jamen alle de problemer, I peger på, de er jo kun problemer, fordi I stadigvæk har en oldenordisk eller en old hellenistisk øh, opfattelse af erkendelse af, af som noget, der sker i kroppen. Ja. Erkendelse sker i hjernen. Det er en hjerne. Er, teknologi er en, en hjernevidenskab, kan man sige. Og i det øjeblik, ja. vi kunne øh, reproducere vores hjerner i skyen, jamen så er der ingen grund til at downloade noget, men så er det snarere et spørgsmål om at uploade vores bevidsthed. Ja. Og det er jo metaverset, kunne man sige. Nu er det jo så måske faldet lidt på på halen eller på maven eller sådan noget der. Ja. Men det vi hørte jo meget om det, og der blev ansat uha 5.000 eller 10.000 ingeniører i, uh, i, uh, i Europa og sådan noget der. Zuckerberg var den helt store uh, filantrop. Var det hans idé med meta? Ja, det, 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 og, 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 og man kan sige, det var, jo også en, det var jo også apropos, at Facebook havde fået så dårligt et ry, ja. fordi det havde grebet ind over for demokratiske valg, øh, øh, det havde også grebet ind over for demokratisk valg, vi enormt, i reglen anerkender. For eksempel, Obama var ikke blevet valgt uden Erik Schmidt fra Google. Øh, fra Google, Fordi han var med i i Obamas war room, både i 2008 og 2012, for at finde ud af, hvor er de sorte, som ikke er med, som ikke har valg, øh, valgkort, og ikke har ved her, det registreret sig. Ja. Dem skal vi ud og finde. Og det kunne, øh, det kunne databaserne forudsige, Ja. Hvor er det, vi finder de fleste, hvis vi kører ud nu, så Smith sad helt, helt ind sammen med Obama, og han var den, der i Obamas tid besøgte Obama mest af alle personer på kloden. Ja. Okay. Det vil sige, Obamas muligheder, og han var jo så, han var Change has come to America, ja. hans muligheder for at ændre noget, et komma i teknikgiganternes tech udnyttelse af deres monopoler var nul og niks. Fordi han, havde, han, var, han sad præcis kun i sit embede, eller kun og kun, men altså han havde fået en formentlig afgørende hjælp fra øh, de samme tech Ja. Så der er, en, øh, en, er der en større forbindelse mellem øh, det politiske og det teknologiske, end vi regner det, med? Det, det er der jo altså, man kan sige, øh, det, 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 det er jo også det, Platon sagde jo. hvis filosofen kommer tilbage og, og, og så siger, at den er gal, det her, ja. så slår populus, folket, slår ham så ihjel, ikke? Altså det, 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 det er ikke nogen igen, jeg sidder jo ikke i mig selv med, med, med pladsen, men, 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 men hans pointe var jo, at, at, der, at den oplysning, man kommer med, som egentlig er ganske stilfærdig, det er bare at sige, deroppe, der er sol, varme, smukke cirkler og frisk luft. Der møder man jo både, øh, der møder man vanens magt, men man møder også rå magt. Altså man møder, hvad folk er vant til. Ja. Øh, og så møder man også den øh, rå magt, der hænger sammen med, at i det øjeblik folk har fået vaner så vil de meget meget nøde ud af dem det er det vi ved med med børn ja. når vi har fat i skærmene ja. det er at du skal næsten det, det jeg skriver om faktisk i, i den der Hvad er det du har taget med der? Det er en en artefakt som ja. er fra det er fra gammel tid det ja. hedder en bog <laughs> og ja, øh, ja. Det er, den, den, er, der, er, den skal ikke, der skal ikke strøm til, men øh, man, man åbner den bare på et fælles sted. Begynder, og så bladrer man. Ja, så bladrer man. Ja. Bladrer man. Den og ordene forsvinder ikke, hvis man bladrer fra den ene til den anden de side. Ikke, det gør det ikke. gør det ikke. Man, skal, man skal have lys, som ligesom vi har her, og, ja. så, øh, og så kan man lægge den væk, og så kan man tage den væk igen, og man kan skrive notater i den. Man kan mange ting. Ja. Den, øh, så den, øh, den lader vi ligge her, men der, der skriver jeg jo om... Øh, om, hvad skal vi sige, den magi, den, den hedder, hedder magi. Vupti, mm, den fås også på e-bog og mafibo og alle mulige steder, hvor man ja. ikke behøver at røre ved den. Øhm, men, men det som, og den åbningsscene, jeg, som bogen har, det er mit forsøg på at tage en iPad fra min øh, øh, dengang øh, femårige søn, som, som omskabte ham til Gollum fra Ringenes Herre. Altså et skrindelig <laughs> monster, øh, som ikke ville have ringen taget fra ham. Fordi den, den var, han var kommet ind i en vane med, at han kunne lave civilisationer, han kunne slå en masse mennesker, ihjel og dyr og, og avatarer, og han kunne komme mange steder hen, han aldrig havde været, øh, som lå langt fra, fra, fra Frederiksberg. Men at komme tilbage i vanen med at sidde stille rundt omkring et bord og spise mad, som ikke blinkede og lyste, det var meget, meget, meget svært. Og er den dag i dag meget, meget, meget svært. Øh, så vi udvikler jo afhængighedsforhold til det, som kommer lettest til os. Altså, vi, vi er lidt ligesom vand, vi løber, ja. vi løber lettest muligt mod, mod, mod bunden af, af, af Platons hule, kan ja. man sige. Og, men, og for Platon er det at være menneske jo, at gå op af hulen. Mm. Altså, der ligger et element af, at man, man skal anstrenge sig, man skal, man skal om man så må sige, oplyses. Men, men det gør man, det ved vi fra vores egen grund, for nu ikke at, at lave mere reklame for Platon, han siger, om, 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 at lyset er ikke kun for de lærte øh, til ret og galt og stave. Nej, solen står med bunden op, når han er ret på færre, og bunden oplyser os fra to til top. Øh, frem for den lærte, som jo bare sidder i sit hoved og... ja, Montano, ja, så, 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 så hedder det, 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 lillemor er en sten, ikke? Og ja, det er Rasmus Montano. Altså, ja, det er Rasmus ja. Montanus, ikke? Ja. Den der parodi, hvor, hvor for Grundtvig var oplysning forbundet med folkedåd. Og hvad er folkedåd? Det er, at folket handler. Hvad, ja. Hvordan handler folket? Det handler ved at være politisk. Altså i sådan en meget bred betydning. Det vil ja. sige at lave øh, øh, festivaler i, øh, i, øh, i Nordsjælland. Og det er, også, ja. en, det er også på en måde politisk handling, fordi de siger, I skal ud og have noget kunst. I skal ud og have noget kultur. Ja. Det vil øh, få jer op af hulen og væk fra øh, skærmene. Øh, så, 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 så for Grundtvig bliver oplysning og siger at selvom det bliver misbrugt, siger han, så skal vi ikke bare slukke for lyset. Vi skal bruge det rigtigt. Ja. Og at bruge det rigtigt, det, det, det vil sige at man bruger det, at man bruger erkendelse sammen med sin krop, og det er jo det som i kampen med, med skolerne som vi også har i vores forening der og trivsel, og som mange har jo i kampen med kan man sige i kampen med skolerne, for skolerne, for eleverne, for lærerne og imod tech Så så insisterer vi jo om alle lærere og alle de elever, som har tænkt sig om, og siger, jamen det er jo nødvendigt, at vi taler sammen, at vi ja. er sammen, at vi gør noget sammen, ja. øh, for at lære. Vi kan ikke, det er en, en, en amerikansk og forfærdelig dæmonisk fiktion, at man bare, hvad man jo gør i fattige områder i USA, sætter øh, elever i gamerstole med en skærm og så en, en kunstig intelligens som lærer, og så skal de sidde der i seks timer og kigge på den og, og så er det individualiseret læring, men Hvor de kommer, kommer det hen. De kommer i, altså, lærer er jo vel vel øh, lønnet i, i, i øh, USA. Ja. Det gør også at fattige områder er meget svært at skaffe øh, lærere. Ja. Og der går så øh, Microsoft og, og, og Facebook, altså nu Meta, ja. og, og nogle af tech giganter ind og siger, vi vil vi vil, en del af vores filantropi er at undervise. Ja. Så vi tilbyder gratis undervisning. Ja. via skærme til specielt fattige farvede områder, øh, hvad der har den øh, jo effekt, altså ja, det kan man jo selv gætte, Den har den effekt at de tømmer de her områder for data og sælger til deres venner i andre tech For de sidder jo, det bliver finansieret ved reklamer. Ja. det sidder ja. sig reklamer. Øh, og, og og det er, er ganske ja, det, det er jo absurd et eller andet sted. At du sidder i en læringssituation, og så er der reklamer lige ved siden af. er fordi, du har spist for meget grundtvig. Altså, du, du ser ikke, at individuel læring er... Øh, det er ideologien mange af de her steder. Og, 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 og så er ideologien jo øvrigt også, at, at at der ikke er penge til øh, traditionel undervisning. Og, og apropos, var jeg lige ude og øh, holde fort dig for nogle øh, gymnasielærere, og øh, der er øh, der er bogen jo væk, fordi at en bog koster mere end en pdf. Fordi alting er gratis på nettet. Ikke? Jo. Det var det, vi fik at vide i 90'erne. Ja. Alting var gratis, og, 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 og bøgerne skulle skrives om, jeg ved ikke hvad. Øhm. Så, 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 der, så, de har, så de har ikke længere bøger. Men det viser jo sig, at det er meget vanskeligt at læse lang tid koncentreret på en skærm, der ja. lyser. Ja. Æ, man kan få skærmen der ikke lyser, Jamen, og der er også er, faktisk... der er reklamer hele tiden. Hvis reklamer hele tiden, det er ja. afbrydelserne og der er vi så faktisk tilbage til, til kan man sige, kan man sige, øh, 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 nogle af vores kulturs civilisationsbærende aktiviteter som for eksempel samtalen, den vi har nu, den har den. kunne man sige, mm -hmm. hvis vi nu bare sagde, jamen alle mulige der kommer forbi hverløse, de, de skulle bare hoppe ind i samtalen. Ja. Det har selvfølgelig en, en umiddelbar skønhed, så kunne vi jo høre pludselig hvad. Men det har også den øh, store svaghed, at det rum, sådan uantastelig rum der er omkring en samtale, det bliver afbrudt, det bliver ødelagt. Ja. Der er noget sakralt ved en samtale, der er, noget, der er noget, hermetisk eller noget op ophøjet, kunne man sige, ja. en, en samtale, hvis den er god, hvis den er dyb, om man så må sige, ikke? Jo. Og det siger man kan ikke bare gå ind i den. Øh, man kan heller ikke bare gå ud af den. Men hvis man for eksempel sidder og taler, så siger man, øh, Åh, ja, nu, jeg jeg, skal jeg lige at gå på toilettet. Det siger man så. Ja. Man kunne jo bare rejse op og gå. Men der er et, et band, kunne man sige, på samtalen. Vi er bundet sammen. Og samtalen er ikke det eneste, der binder os sammen. Der, der er andre ligesom... Jeg skriver her om, om at træne modstandskraften i en digital tid. Og den modstandskraft er ikke, det er ikke sådan, jeg har opfundet nogle nye øvelser, man, kan, man skal lave, sådan workout-øvelser. Jeg peger bare på, hvad vi har gjort for at undgå afbrydelser i vores historie. Ja. Blandt andet har vi sat os ned. Altså en måde at undgå, at folk de bare går, det er ved at sætte sig ned, fordi det er ret anstrengende at rejse op. Så man har sat sig ned omkring et lejrbål, for eksempel. Ja. Øh, det, det er jo, der er jo så mange ting i det, fordi det der er ved et lejrbål, det er, når du står op, øh, så kan du lige hurtigt vente op hvis der kommer en, en dyr eller, eller en fjende. Yeah. Når du sidder ned, så kan du faktisk ikke se, hvem der er bagved dig. Så det, der sker, er, at du er nødt til at have tillid til ham, der sidder, eller hende, der sidder ja, overfor. Fordi du må, du, må, du må regne med, at hun, hun ligesom har sådan en pfr syn. Hun beskytter dig. Yeah. Så den anden beskytter dig yeah. i lejrbålet, og du beskytter den anden. Yeah. Du ser så sige hen over ilden, og ser de ansigter og øjne, der måtte komme op. Og så, og så, og så kan man sige, så der er et band, som hviler på den andens generøsitet. Der er at noget tillid, der dig. bliver bygget der. Er, der bliver jo tillid op for, ja. for nu at nævne, eller vi snakker lige før, det danske filosofkår i Løsdrup, som vi også trækker på, som netop har den her nærhedsfilosofi, eller nærhedsetik, ja. altså at, at i det øjeblik, vi er nær det andet menneske, så bærer vi, som han, som han siger, så bærer vi noget af det andet menneskes liv i vores hånd. Ja. Og så siger han, det kan være meget lidt, det kan bare være sådan en flygtig stemning, men det kan også være så forfærdende meget, at det står til øh, mig, hvorvidt den andens liv lykkes eller ej. Og, og der, der peger han jo på noget, som, som øh, tech-giganterne tydeligvis ikke har læst. Mm. Fordi de mener, at det er vigtigere, at de sender et sms om, at der er jordskælv i Portugal, end at vi to har en samtale. Ja. Og så siger Løstrup, at hvis jeg, det siger han jo ikke selvfølgelig, men han kunne have sagt, hvis jeg, mens vi sidder her og taler, tager min telefon frem og, og, og siger til mig, Åh, gud, jeg skal lige sende nogle penge til Portugal, eller til Afrika, eller til, fordi jeg får virkelig dårligt øje, det er godt nok synd, at de... Ja. Det er jo rigtig nok... Kierkegaard, Søren Kierkegaard taler om, at det moderne menneske bliver... Det moderne menneske godhed bliver abstrakt. Så mm -hmm. han siger, man, man, man interesserer sig ikke længere for den, man er i stue med, ja. eller den, man taler med. Man interesserer sig for menneskeheden en abstracto. Det vil sige, en generel menneskehed. Det ja. vil sige, nogen i, i Afrika, eller sådan noget der. Og det vil sige, de er vigtigere. Jeg kunne godt sige, så siger du, så du sidder sådan og kigger, nå, nå, han tog alligevel sin telefon frem. Ja. Og så kigger jeg tilbage, ja ja, der var altså, der var nogen, der døde i Afrika, ikke? Jo. Nå ja, siger du så det kan jeg godt se det er jo og det er jo også kan man sige hvis man vejer det på på, på dumme menneskers vægt så er det jo også vigtigere det er klart at et, et død, en død person i forhold til en samtale ja. men det, det er dumme menneskers vægt fordi jeg har ikke hjulpet den døde, den døde person jeg har bare ødelagt en samtale ja. altså, jeg, jeg har ikke det er jo kun mig selv jeg har hjulpet du har givet ved, dig at selv jeg, følelse af Jeg, jeg har givet, og plus at jeg er på, på, hvad hedder, her er jeg på internettet, ikke? så jeg har vist folk også, at når huha, ham professoren, han giver lige penge til, Port, øh, til Afrika. Ja. Øh, så han er, han er et, er et godt menneske. Nej, han er et skidt menneske. For han ødelægger den samtale, som vi to har. Ja. Og det, det, er jo den, det er jo den, jeg har i min hånd, kunne man sige. Altså, når, når Løsland taler om, at vi har hinanden i vores hænder, så, så er det ikke kun et barn, han taler om. Mm. Så er det også alle vores ytringer. Altså, Øh, samtalen, øh, kærlighed, øh, øh, den åbenhed, som vi mødes med, kunne man sige, og den ødelægges ja i det to, når når øh, når alting handler om et andet sted, den her. Portugal, Afrika eller typisk en server i USA eller i Kina. Ja, det er godt vi ikke, det er godt vi ikke har nogen telefoner frem her. Ja men den fylder alt. Det er sjovt, ikke? Fordi den går alligevel ind og fylder noget, selvom den ikke er her. Fordi du taler om den. Så bare det, at det ja. har gjort, og det er eksisteret, så er ja, ja, den faktisk ja, allerede inde og, påvirker det. Præcis, og, og, og det der er også, at der er der også lavet undersøgelser af, hvordan det påvirker folk, at der ligger en telefon. Ja. Også selvom den ikke siger noget. Det ja. kan være helt sluttet at, hvad hedder det på fly. fly Nå, vi jo ikke. bare samtalen, vi har lige nu, gør jo, også selvom det ikke er her, så påvirker det jo det det præcis vores samtale, det, gør det. det er det emne, det er. Præcis. Men, det er på, jo, det er på en måde lidt bogstaveligt talt op ad bakke, fordi det, der sker, er, særligt ikke når jeg taler med dig, men når jeg taler med andre, som øh, er mere blevet, er blevet kyniske og derfor øh, faktisk kigger på deres telefon og de har lagt den her, ikke? Så, så skal jeg anstrenge mig mere for at fastholde deres opmærksomhed. Ja. Og det er trættende. Og det ja. betyder, at jeg forsøger at undgå de samtaler. Ja. Det betyder, at jeg træner altså at træne modstandskraften. Det betyder, at jeg træner samtalen mindre. Og det er faktisk det, vi ser med, med unge mennesker. Og det viser mange undersøgelser, at unge mennesker samtaler, øh, og i øvrigt også øh, ikke unge mennesker, samtaler mindre. Det vil sige, de bruger ikke telefonen til at samtale. De bruger telefonen til at sende sms'er og, og Snapchat og den slags. Og, og det er faktisk i et, et, et omfang, således at man kan sige, at vi ikke længere bruger sproget til dets primære funktion som er samtale. Det primære funktion er egentlig ikke information, fordi det kan man fikse på en meget bedre måde. Ja. Hvis jeg skulle fortælle dig et eller andet, så er det meget hurtigere at skriver en side. Ja. Og så her, hvad skulle jeg? Nu, der står det, det jeg vil have sagt. Ja. En samtale er noget helt andet, fordi modsat en SMS eller en eller en eller brev eller, eller en snap chat eller sådan noget der, så er en samtale jo øh, uredigeret. Og den yeah. er, er uforudsigelig, fordi du ved faktisk ikke, hvad jeg kommer til at sige. Nej. Så du er nødt til sådan hele tiden at være lidt på spidserne, og gå ved hvad ham der mad uh, professor, der han nu siger, yeah. og, er, og siger nu noget af det, vi har snakket om, eller ryger bare ud ender. af en tangent. Og, og det betyder jo, at... Og, og det vil sige, at jeg er faktisk, afhængig af hvor uh, naughty professor jeg er, så er jeg ligesom afhængig af din generøsitet, altså hvad kan man sige, al den energi, du lægger i, at spille tilbage eller lige redde mig fra at gå et eller andet sted hen som jeg... ud af en tangent, ja. Mens, og det betyder det betyder at vi begge to i løbet af en samtale og, og forhåbentlig også dem der øh, lytter til samtalen bliver overrasket, altså øh, det gør jeg selv altså jeg, nogle gange så kommer en eller anden gammel studerende eller eller en eller anden op til mig og siger det var så godt det der, du sagde i radioen eller til en eller anden undervisning og så ja. siger hun et eller andet som jeg jeg vil næsten benægte, at jeg har sagt det. Altså, jeg kan ikke overhovedet ikke huske, at jeg har sagt det. Og jeg ja. tænker, det, det lyder meget godt, men, men altså... Og det, og det viser jo, at jeg, at jeg er ikke er her. Jeg, jeg, jeg forsøger bare at fylde de åbninger ud, som jeg pludselig får. Ja. Mens i det, i det trælse arbejde med specielt skænderier på sms, er jo ja. enormt krævende. Fordi man skal sådan, Åh, altså, er det nu en glad Og det, der sker der, er jo, at man har nu ser jeg skændeligere, men man har diskussioner, som er uden krop. Mm. Og det vil sige, at det raseri, man måske har oplevet over en eller anden urimelig hedder det, sms, det må man jo ligesom fortrænge. Mm. Og det betyder jo, at man bliver, som man sagde, altså man bliver passiv og aggressiv. Altså ja. fordi man, man har ingen handlemuligheder. Man kan kun svare, og man ved godt, man kan ikke skrive, bedre du din dumme idiot, nu gider jeg simpelthen... Det kan man ikke. Nej. Man kan sende, sende en eller anden sms med horn mm. eller sådan noget, ja. men det er toppen. Ja, man tør vil vil ikke være for direkte direkt, Nej, i man tør ikke være direkte, og det vil sige, at uh, det vil sige, den, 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 uh, den kamp, som en samtale, og man så måske, eller kampen, er, eller en samtale er jo, er jo noget, der afløser kampen. Altså før vi fik sprog, så vandt vi jo ved sådan lige at sige, Ja, hvor stor er ham der? Okay, ja. han er lidt større end mig. Hmm, nå, fint, du får den her kylling. Og så mødes vi måske ikke øh, før på torsdag. Mens, da vi så får sproget, så kan man sige, så kan vi ligesom forhandle øh, vores, øh, vores position. Og vi kan til med, og det er jo det, der er civilisationens stor styrke. Vi kan finde ud af, hmm, hvis vi nu slår os sammen, så kan vi begynde at, øh, altså at høns. I stedet for at skal løbe efter mod skoven, som tager sindssygt lang tid, og vi bliver enormt udmattet og vi ligger og sover 14 mm. timer om dagen. Så nu kan vi begynde at afløbe, og så bliver vi store fede og får en masse børn. Så har vi pludselig en, så har vi pludselig en civilisation, som kan gentage sig. Ja. Øh, fordi Pludselig at jeg behøver ikke behøver at slå dig ihjel, fordi du æder ind i mine høns. Jeg bare sådan siger, åh, oh, helt ærligt. Nå, men ja, uh, så kommer du løbende med et, en, en, en høne og siger, er det okay? Jamen, det er fint. Ja. Så, så som jeg siger, at sublimere vold til Øh, øh, til, til, til stabile samfund. Ja. Det er jo det som samtalen talen kan gøre. Talen kan gøre, ikke? Ja. Øh, og derfor så noget, noget af det allerbedste tale, vi har, det skriver vi ned og kalder lov. Mm -hmm. Og det er vores grundlov. Og så behøver vi ikke tale om det. Så der, så siger du et eller andet, du skal holde din mund. Ja, nej. Der står i grundloven, ja. skal jeg ikke. Øh. Altså så, ja. så der er nogen helt. Øh, og, og, og det er jo fordi at der er nogen, der har sagt det på et tidspunkt. Måske skulle være ytringsfrihed. Nej, så har kongen sagt, nej nej, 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 det skal vi da ikke. Så siger de bare, at jeg er en gammel fed nar. Ja. Jamen, det kan være, at du er en gammel fed nar. Nå, ja, okay, ja, når man så skidt da. Jamen, så må jeg, så må jeg leve med det. Altså, ja. Og det er jo pludselig en kæmpe, kæmpe gevinst for situationen, at den, i stedet for at... Så fik vi egentlig ytringsfriheden på grund af, at kongen ikke ville slå sig tronen voldeligt. Øh, det kan man sige, vi gjorde, ja. ja. Og, og har så den dag i dag jo begrænset monarki, som er, som er en form for rituel erindring om den suveræne leder. Ja. Øh, som vi særligt i, i krisetider har brug for. Det så vi under 2. verdenskrig og, og under 1. verdenskrig. Øhm, og det ser vi jo øvrigt også, synes jeg, at den nuværende regent øh, har, har været et fuldstændig enestående eksempel på, at, at, hvad kan man sige, at øh, majestæten bidrager jo til at dæmpe rumme nogle gange endda sublimere konflikter, hun skaber også noget kunst og sådan noget der, som, som har sådan et element af kommunikation over ja. sig. Øh, og det kan godt være, at det ikke skal til på Louvre, men det bliver jo i kirker og andre steder som, som brugskunst, kunne man sige. Og dermed øh, kommunikerer hun jo også, kan man sige, en form for åbenhed over for øh, den kreativitet, der ligger i vores gentagende ritualer, vores den måde, vi mødes på, at disse former, som jo er alle steder, jeg har været et par gange i. i, i, i i kongehus af forskellige lejligheder. Og det er jo selvfølgelig meget, meget, meget ritualiseret og meget, ja, man kan sige, de her øh, ordner og titler og sådan noget der. Øh, men, men det er jo en form for orden, skal vi huske, som beskytter mod, at de stærke dominerer. Mm. Altså her kunne man forestille sig, at der kommer en op, der har fået, får en, en medalje for at have reddet nogle børn i en sø og sådan noget som aldrig nogensinde vil blive et rig, en rig tech-entreprenør, eller nogensinde vil komme i fjernsynet. Men, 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 men måske i det her, den her lejlighed, som jeg sige, vi har, for at sige det på en anden måde, vi har ikke reglerne for at gøre de stærke stærkere. Vi har reglerne for at beskytte de svage. Mm. Og det vil sige, når tech kommer i deres gummisko og t-shirts og siger, jamen, vi skal, vi har ikke, der er ikke nogen regler, vi skal, alle skal bare leve sig selv ud, så er det jo dem, der, der får lov til at, i... at leve sig selv ud, mens de sorte i Arkansas, de, de sidder på skærmen og skal lære matematik, og det kan de ikke. Nej. Så vi er en... Det var godt nok en lang historie. Det var en lang, lang tidning, rejse. Men, øh, men så altså, kan man jo drikke lidt øh, vand og, nej, men og jeg det. jeg er dybt fascineret over at snakke med dig, Ben. Eller snakke med dig jeg sidder jo bare og lytter i virkeligheden. Oh, og, og det, det gør det jeg det også. Det. Og skabe det rum, det er, ikke? Jeg lytter jo til... Det er bare en fodnod til det, du sagde. Fordi han Arns, som vi også har talt lidt om, øh, før vi kom her. Hun siger, at når mennesket er alene, så kan det høre en stemme. En øh, samvittighedens stemme, ja. eller kald det hvad du vil. Åndens stemme. Øh, og det er en tanke, hun formentlig tror jeg har fra Kirkegaard, som hun læste for, hun var en lille pige. Øh, og og, og Kirkegaard siger, at mennesket har en stemme inde i sig, der enten fører mennesket fremad eller tilbage. Altså enten siger, nu skal du handle, eller nu skal du trække dig tilbage. Ja. Jeg synes, det er så smuk en tanke, at, at alt det, altså så kommer Freud og siger, at det er undertrykt begær. Nej, det er vejledning. Mm. Det vil sige, at når, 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 når så, som siger, det, at jeg taler med dig, det gør jo, at, at mine tanker ikke bare... Det er jo, at du på en måde vejleder du hele tiden. Du bliver hele tiden selv, selv i det øjeblik, at du ikke siger noget. Så bliver du på en måde... En, jeg trækker rim, dig frem i samtalen, ja, ja, og ikke tilbage. Præcis, til det, præcis. Og dermed, ja. og dermed behøver vi altså på mange måder... Øh, altså det var jo den sokratiske metode, altså at man, man behøver egentlig ikke sådan, man, man kan, man, indsigterne kommer frem på en måde, hvor det egentlig er lidt svært at sige, hvem der kommer med dem, altså det er jo, og vi er som øh, en anden filosof sagde, vi er alle sammen fodnoter til, til Platon, og, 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 og der er en eller anden dynamik der, som som også er en samtale. altså mm. at, Og det er jo derfor, vi skal læse bøger. Det er derfor, vi skal læse. Og det er derfor, vi skal have de her samtaler. Og ja. du aner ikke, hvor meget du rammer spot-on i forhold til, hvorfor at podcasten er lavet, som den er lavet med ansigt og samtaler, ja. hvor du sidder og snakker, og det er inden for dit speciale, og det mm. du kan. Fordi jeg sidder og lytter og føler, at jeg kan trække det ud uden at mm. sige noget. Ja. Og jeg elsker det, fordi jeg synes, at, øh, jamen, som du siger, der kommer noget frem. Og, og det er godt, at du ikke kan huske det hele, du har sagt. Men jeg kan huske meget af det, og jeg tænker, okay, det der, det det der, det der er der nogen, der sidder derude, det skal de også høre, det skal de vil lære af det der, fordi det bliver sat nogle ord på, som man måske ikke ellers ville gøre, og jeg tror ikke, at der er nogen, der har sat ord på det i en podcast som denne her, omkring hvordan det historisk set, og bare fra platerne, kom så ud af hulen, vågn op mm. øh, til denne her teknologiverden i dag, ja. og slet ikke den der sammenligning, du laver med, at, at man som tech egentlig er, monarkiet, som så siger, at vi skal bare være frie, vi skal have lov til alle de mm. der ting, hvor det i virkeligheden er ikke en undertrykkelse af folket, men en, en gør, som jeg har lyst til. Alting ja. er godt, I behøver ja. ikke stille spørgsmål ved noget som helst. Alt er helt ja. fantastisk, og der rammer spot on i forhold til, at det er så dejligt nemt for os. Ja. Fordi vi rammer ned i noget, der er nemt, og vi ryger ja. med på ja. den. Ikke? Ja. Altså, øh, og og vi har også, det, vi også skal snakke om, det er jo det der med, okay, vi kan se det, og vi kan blive arige, og vi kan mm. blive vrede, og vi tænker, ja. hvad, hvad, hvad filant skal vi så gøre ved det? Altså, fordi ja. det er jo dejligt. Vi får ja, lov til at være frie, vi får lov til at være liberale, vi kan gøre lige, ja, hvad vi har ja, lyst præcis, til. Præcis. Det er skønt. Ja. Altså, ja. Hvorfor overhovedet være arige over det? Når jo, vi får lov ja, til at gøre, hvad det vi har lyst men til. Altså, det er jo, det er jo det er jo skønt selvfølgelig at op, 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 og, og gemme sig bag skærmen, lige indtil der står en, en, en russer med en, en, en revolver i haven. Ja, eller, eller, eller at vandet løber ned i kælderen ja. eller, at, eller at man glemmer sine kæres liv og sit eget liv eller at man bliver kørt ned på Åboulevarden fordi man spiller Candy Crush altså det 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 det, det, det. Sådan, han han taler om øh, det gør virkelig meget Georg han taler om om det travle menneske og det nu havde han jo arvet en kæmpe arv af sin far, så han kunne sagtens ligge der på divineseren og og, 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 og og dogne. Men han siger, at han siger, der er ikke noget sjovere, end når, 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 når en travl forretningsmand passerer gaden i, øh, i høj fart, og pludselig får en tagsten i hovedet og dør. Og, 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 og udover det så lidt morbid i det, så tror jeg, at det, som øh, Kirke også vil sige, det er, at tiden, vi får givet på jorden, er en umistelig gave. Og det vil sige, at et hvert sekund, som vi... Og det er jo den gamle mytologi, kan man sige. Et hvert sekund, som vi bruger, skal vi stå til regnskab overfor. Mm. Så, så øh, det kan godt være, at vi ikke sådan tænker, at jeg skal op og stik, altså jeg skal stå foran Sankt Peter der, og så kan jeg sige, at jeg, jeg skal også... Så øh, hjælper jeg hjælpe også den der gamle dame over vejen. Der står han der. Det er, det er ikke sikkert, det hele er sådan, at... at øh, apokalypsen kom til at foregå, men, men tanken om at vi er forpligtet på at fylde vores liv ud, altså tidens fylde, som Kierkegaard taler om øjeblik, at vi skal fylde vores liv ud, ikke ved øh, manisk aktivitet og tjene en masse penge og sådan noget, det kan selvfølgelig være udmærket hvis nogen gør det, og det er deres øh, livs øh, mening og sådan noget der. Typisk er det noget de har bare set på nettet jo, men, men, men men, men hvis det nu er det, som det, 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 det giver dem giver mening. Men, men det, som det for, for, for Kirkegaard, der ligger de i at modtage verden. Ja. Altså, den er en gave. Den, man, man, man har ikke født sig selv, man er blevet født. Man er kommet til verden. Og man er, det er faktisk han Arndt, der siger det, man er, fordi man er blevet født, så er man et mirakel. Og det er et mirakel, man skal vise frem. Altså... Så i den forstand, så lad os, simpelthen sige, der, der kunne Arne måske sige, okay, der, det der Facebook, altså, der viser man sig selv frem. Det, som hun så vil pege på, det er, at man handler ikke. Man, man viser sig selv lidt frem, som man viser en jakke frem i, nu siger jeg det altid ja. men på et eller andet snap, snap, ikke? Jo. Altså øh, og det er ikke sådan, at øh, han en forstår mod. Hun siger, at mod er at gå fra sit hjem, forlade sit hjem, mm. forlade sin skærm øjekost, økonomien faktisk, og gå ud i polis, det politiske, som er øh, måske, altså, som ligesom er, er byens plads, mm. og så sige, jeg går ind for dødstraf, for nu at nævne noget, som, ja. som ikke ret mange af lytterne går. Og, og som man ikke sikkert til, til en man får ikke ret mange followers Nej. på Facebook, øh, eller hvor det nu er, men, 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 men men altså, der, og, og netop vil jeg sige det, for, særligt hvis det er en kontroversiel holdning, man har, men kontroversielt med legitim, man slår jo ikke nogen andre ihjel. Man siger bare dødstraf, og det er jo ikke mig, der skal gennemføre den. Det er jo retssystemet, mm. tænker jeg, hvis ja. nogen går ind for det. Ja. Æ, ellers er det jo selvtægt. Men da, der vil uh, Arndt jo sige, det er jo modigt, fordi der vil jo, hvis, jeg, hvis jeg skriver en artikel, det kunne godt skrive en artikel om det jo, så vil jeg jo få et, få nu siger jeg tæsk, men altså, jeg vil få noget, der minder om tæsk, alle mulige steder. Ja. Nu har han ham den gale hold op, han må da, hvor lang tid kan han have det job på? Men det er også det, der sker et eller andet sted, hvis man siger et eller andet kontroversielt, så bliver man jo cancelet, eller et eller andet, man, bliver demonetized på YouTube, eller nu laver, jeg laver jo denne her, fordi ja. jeg synes, det er sjovt, der ja. er ingen penge i det, så nej, vi nej. kan sidde og sige, hvad som helst, det er vi det. er derude i det politiske, og jeg elsker det. Jamen det, jamen det vi skal nærmest altså, skille, undskyld, altså, skille, Økonomi og politik, så så, så det øjeblik, at vi, at, vi, at vi mister penge ved at sige vores mening, ja. siger Arndt, så lukker vi også den her boks herovre, ja. den politiske boks. Fordi så vi skal så det mod, man viser, øh, kan man sige, i hendes tilfælde, hun så meget på de gamle grækere, det var jo, hvis man gik over, og så, og så sagde et eller andet kontroversielt, jamen, så, var der, så var det farligt, altså, øh, og, og, og man kunne blive smidt hjem. Særligt selvfølgelig, skal vi huske, at herovre var kvinder, børn, slaver og dyr, det var jo kun voksne hvide mænd, der gik herovre. Øh, så, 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 så vi er jo trods alt nået langt, ja. at vi har, om så sige, muligheden. Vi har... Vi har muligheden, vi har potentialet. til Vi har, vi har til faktisk at en vise kæmpe mod. mulighed for at gå ud i det politiske og gøre det, som vi sidder og gør lige nu her. Ligegyldigt hvem du er. Og det er jo fantastisk med teknologien, at man kan gøre det. Absolut, præcis. Og det, og det, og det må man absolut holde fast i. Det burde det der, altså, der bare være mere flere penge i end det andet, hvor man skal konforme med. Ja, præcis. Med altså det her. Præcis, og det, og det, og det, og det er klart, håber. at, at øh, min, min, det Arne ville pege på måske, det var at sige, okay, dem der så viser mod at gå ud i det politiske at dem, der så sørger for, at der er en agor eller en, en gårdsplads, eller hvad skal man sige, eller en, en samtalerum, rum. De stjæler så vedkommens identitet og sælger den til nogle andre, så de kan tjene penge på den. Og det er jo mor. Altså det er jo mor. Det er jo mor at tage mine data, sælge dem til nogle andre, sådan at de her andre kan snige sig ind på mig bagfra, og så at sige, før jeg ved det, vide hvad jeg gør. Det er jo, og det er jo at myrde mig, og, de, og, og lade en avatar, som de har købt hos. Facebook leve lige bag ved mig. Okay? Okay. Så, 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 så det vil sige, den handlekraft, der hører til min krop, det er, at jeg kan handle. Den bliver jo overtaget. Vi ser det jo også i øvrigt, helt konkret med identitetsteori, Ja. at det er mennesker, som det er, altså, det er så, kan man sige, måske kriminelle, men de udnytter sådan set, at, at, at de her netværk, de her tech-monopoler, de er designet til at lave identitetsteori. De er ja. designet til at regne ud hvad har jeg lyst til at købe? Hvad har jeg lyst til at sige? Hvad har, hvad har man lyst til at være sammen med? I stedet for at sige, hvad ville en god træning for mig være? Hvem skulle jeg møde, som ville træne mig til at vise mig selv frem? I stedet for at sige, nej, vi er jo alle sammen enige her. Og det er jo det, så læser vi alle sammen New York Times, eller vi læser alle, ser alle sammen Fox News, eller hvis... Og, og nu nævnte jeg jo to amerikanske uh, tv-selskaber. Ja. Ja, yeah. Ja, præcis. Hvorfor er det, at at, den, at, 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 Amerika og, og, og USA og, og, nu også Kina, hvordan er det, at, at den europæiske, det europæiske, ånd er blevet i den grad pansat til, nu siger jeg mislykkede nationer, men altså det er jo nationer, vi ikke regner for, for rollemodeller overhovedet længere. Hvad mener du? Øh, USA og Kina? Nå, men det er jo, fordi de har forrådt deres eget øh, grundlag. Ikke? Altså Hvem Kina, det? Kina og USA. Kina ja. havde vel på et tidspunkt en idé om mangfoldighed eller sådan noget. Det er i hvert fald øh, jo blevet øh, en, en diktaturstat øh, i sin egen ret. USA har øh, blandt andet hjulpet af, af tække giganterne. Glemt, hvad, hvad de er funderet på. Øh, Ydlingsfrihed, beskyttelse af de svage. Øh, en form for st et stabilt samfund der er bygget på middelklassens tunge krop en et mod til at være en øh, by på højen på øh, på en, ja. øh, en by på højen der lyser for andre det er jo en, en tanke de har haft lige fra udvandringen og som jo går tilbage til semitisk øh, og israelsk øh, det israeliternes, ikke israelsk, men israeliternes tid på vej mod kanærs land og det er de for øh, og, og, og det må de jo gøre op med sig selv om, hvordan de løser. Mm. Men det betyder jo, at vi kan ikke som europæere længere se til, til USA. Og det er jo også det, vi har, vi har jo måttet erkende, og derfor er vi nu ved at opbygge vores eget, genopbygge vores eget forsvar. Nu griner jeg, men, men det, ja. det, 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 var ikke for at grine af det, men Nej. det var for at sige, det var det, måske, altså det latter, der kommer kronen i forkøbet, i hvert fald er, er, er faktum jo, at vi i løbet af de sidste øh, 20 år, altså ungefær siden der kom boblen angrebet på World Trade Center og finanskrisen øh, alle tre, alle tre amerikanske begivenheder. Alle tre, som ændrer fundamentalt øh, verdenssituationen og ændrer Europas situation. Og så videre Det som er situationen i forhold til tekniker, det er jo, ja. at vi har loven, men vi har ikke techgiganterne. Nej. Og og, og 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 jeg har også kollegaer der argumenterer for at vi skulle vi skulle reducere loven, altså vi skulle reducere begrænsningerne for at få europæiske tech-giganter, Således at vi kan, altså sådan lidt, jeg tænker sådan lidt, det er sådan ja. lidt, hvad hedder sådan ja. noget uh, superhuman uh, battle battle battling. Uh, battle. Ikke? Altså at, at, at vi skulle have nogen, vi skulle bare ligesom have en, altså, Damgaard skulle være vores udgave af, ja, Mark Zuckerberg. Af, af Zuckerberg, ikke? Ja, så vi skulle tillade noget andet inden for EU og begrænse USA. Ja, i det, de vi, vi, vi ligesom for stille nogle, nogle stærke ja. fyre op, ikke? Og, og det, det minder sig lidt om den der kamp mellem Mosk og, og Zuckerberg i K1, eller hvad det var, som vi stadig ja, ja. blev til noget. Ja, de skulle slås. Ja, ja, præcis. Ja. Og, og så er vi jo tilbage... Altså, apropos, at jeg sagde, at samtalen var det, der afløste volden. Ja. Så er vi jo tilbage i, at okay... Vi, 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 ikke blot har vi lavet økonomien overtage det politiske. Nu nu, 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 lader vi altså, altså simpel vold, altså K1-vold, overtage øh, al kommunikation. Så nu er det simpelthen de to rigeste mænd i verden, og mest magtfulde, som skal se, kan jeg slå den anden ihjel med mine bare næver? Ja. Vi skal jo tilbage til før stenalder, for at have noget tilsvarende på dansk jord. Ja. Det, det, det er jo ikke, altså... det er jo ikke længere en det er jo ikke længere en model for et samfund. Det er jo ikke længere en by på en bakke. Nej. Det er kaos, ja. uorden og narcissisme. Og når kaos, uorden og narcissisme bliver de faner under hvilke mennesker kæmper, så har vi kun anarki. Og når vi kun har anarki, så sker der følgende: de stærke ret regerer de svage taber. Det er Sigurd Chesterton, den gamle brite, som sagde, måske skulle jeg citere det på engelsk, The rules of a club is occasionally in favor of the weak member. The drift of a club is always in favor of the strong. Så, så, grunden til, at vi har regler i klubber, nu kom han jo i klubber, han var sådan en overklasse fyr, ikke? Øh, Testaton, eller han var, nej, han var ikke overklasse 4, men han, han, ja, klubber, ja. der har vi også på det. Men, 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 men han siger, selv i en klub skal der være regler. Fordi hvis vi ophæver reglerne, sådan, som Kløvedal, vi så har lige hørt om klø, Kløvedalerne, og der var ikke nogen regler i Mavs Lyst. Nej, men det betød jo, at de der stærke alfahandler, Troels Kløvedal, mm. æ, Ebe Kløvedal Ræk, de bare gik i seng, bedækket og gjorde gravide de kvinder, de overhovedet rørte dem. Og det var uanset hvor gamle de var, om de var døtre af hvem, og hvorledes det var, og hvem de øvrigt var gift med. Og når de så var blevet gravide, så kunne de sejle i deres egen sø. Se, det er det, som anarkisterne kan tilbyde os. Det er det, når narcissisterne kan tilbyde os. Det er det, som psykopaterne kan tilbyde os. Det er det, som de stærke kan tilbyde de svage, hvis der ikke er nogen regler i et samfund, som beskytter de svage mod de stærke. Ja. Det er så vores nuværende situation. Og, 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 og der er det klart, at øh, vi er i en i et slags tidværv, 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 betyder egentlig bare, at man er imellem, lad os sige, to perioder. Og vi er i en periode, hvor vi har haft teknologisk feber. Ja. Altså, vi har, haft, øh, vi har haft teknologisk og økonomisk feber, vi har, som, som, på en måde, ligesom, undskyld, som på en måde ligesom fandt sammen blandt andet den her McDonald's-tese, ikke? At to lande, hvor der var blev solgt McDonald's burger, i begge to, de ville aldrig komme i krig. Så naiv var den glade liberalisme. Øh, fordi det, der skete jo trods alt det til sidst, at de gik i krig, ikke? Fordi de, nu var de trætte af at sidde et burger, så nu skulle de hugge hovedet af hinanden. Og, og, og det, som, det, som, vi så kom tilbage til, det er jo, at okay, som, som Karl Bliksen siger i Sovager, hun siger et sted i, i, i en af hendes noveller, så siger hun, mennesker og landskab, de går sammen. Så du kan ikke bare være alle steder. Du er et sted. Hmm? Hmm. Og fordi McDonalds, McDonald's isma er jo også globalisme. Det er, at, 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 at alle, alle, alle lande kan blive til USA. Alle lande kan blive en stat i USA. Og de skal bare spise bøger, så bliver de til amerikanere. Det tror jeg kan ikke på. Hun siger, at et folk og et landskab flytter sammen under følgende indsigt, som er den dybeste menneskelige længsel, siger hun. Den er længslen efter et sted, og den indsigt, at nogle steder er bedre end være end andre. Mm. Og, og, og hun så jo så på det danske landskab. Øh, og og hun var jo altså sådan set strengt taget globalist og stenrig, og var i, altså, vi kender jo alle sammen historien om, om bliksen, men mm -hmm. hun havde et meget, meget klart blik for den lokalitet, det landskab og den længsel, som knyttede sig til landskabet, til, til horisonten, til landevejen, som, som ligesom løb igennem landskabet og sluttede ud i horisonten, som, et, som både et håb om en anden verden, men også en selvhenvisning til, at min verden er begrænset. Jeg, min verden er sted. Mm. Selvom jeg har en farm i Afrika, så er jeg fra, fra øh, -Lund, Og så sidder jeg i -Lund, og der sad hun jo og kiggede, så at kigge ud over Øresund. Over til svenskerne, kunne hjælpe mig. Ben, jeg sidder og tænker på, at der er sådan en helt masse historier, du hiver frem i forhold til folk, der har tænkt noget, som fortæller den samme historie omkring der, hvor vi er nu. Det er den ene ting, der slår mig, så der er virkelig sådan, det virker som om, der er virkelig meget vidstom og meget viden fra historien, som kan egentlig forklare, hvorfor situationen er, som den er nu. Og det synes jeg er mega interessant. En anden ting, der lige slår mig også, det er, at de store tænkere, var de altid bare rige og havde tid til det, fordi de ikke skulle ud arbejde. Ja, det slog mig. Mange af I. Dem, mange af dem, Descartes var stenrig, det var ja. ham, der, der, der tvivlede på, at verden eksisterede. Ja. Men han tvivlede ikke på, at han havde penge i banken. Og hvad var det? Hvad han? Meditations med, hvad hedder han? Pascal? Keis nej, kejseren Aurelius. Eller hvad oh, øh, historikerne. Nå, men, historikerne. Ja, ja. Jamen, altså, de havde don't de, masser af penge. get, get me på historikerne. En af, den, en af den, de peste, af de pestsygdomme, der, der raser igennem Europa lige nu, det er jo stoicismens tilbagekomst. Ja. Altså overklasse filosofi. det er fatistisk, selvmorderisk, overklasse filosofi, som skal sikre os alle sammen et musehul og løbe, øh, løbe ud af og og, og, og ind i glemslen så snart at, at tingene blev vanskelige. Øh, det var præcis læst, okay. ja, øst, øh, det nej, nej, men det var stoicismen som jeg ja. som den medvirkede sættevis at altså Seneca øh, var var øh, rådgiver og medlem af statet rådgiver til til til, til kejseren øh, Nero og rom går, rom går jo under fordi at man ikke har noget alternativ til magten. Hmm. Stoicismen er, er en del af magten. Stoicismen er en som skal, hvor du skal magte tilværelsen. Du skal ikke modtage den, du skal magte den. Ja. Du, skal, du skal vise, at jeg er stærkere end døden. Så når døden kommer, så slår jeg mig selv ihjel, før den kommer. Okay? Jo. Jeg, vil ikke, jeg vil ikke bøje mig under døden. Jeg vil ikke bøje mig under, at livet er et større... En, et større element. Så det er et mussehul? Det er et mussehul. Og, og med hensyn til det, det andet, du nævner, med fortidens visdom, så siger... C.S. Lewis et sted om pro, om det progressive menneske. På det tidspunkt i England, der kæmpede sådan en som C.S. Lewis meget med de progressive. Progressives. Det var de revolutionære. Og, og en del af dem var kommunister og sådan noget der. Øhm, så siger han, men hvem er egentlig den progressive? Hvis, hvis nu vi er gået forkert. Hvis nu civilisationen på et tidspunkt er gået forkert. Den har åbnet forkert dør og gået mm. derind. Og der kan man sige, at det 20. århundrede, det var en forkert dør så er den progressive jo ikke den, der fortsætter ind igennem den forkerte dør. Den progressive, derimod siger Louis, det er ham eller hende, der vender om, går tilbage til der, hvor vi gik forkert, og derfra prøver at gå den rigtige retning. Mm. Og, og, og derfor, derfor accepterer Louis ikke bare at blive stemplet som, som reaktionær, fordi han blev ved med at ævle om kristendom og de gamle grækere og skidt og lort, som de der fremadstormende kommunister ikke gad høre på, fordi der var, et, der var en verden i fremtiden, som overstrålede al den elendighed, vi havde været igennem, hvor, hvor med slaveri og alt muligt. Og det var den fremtid, og jakobinerne i Frankrig så også på, altså til revolutionen, så også på sådan en fremtid og sagde, vi er nødt til at hugge hovedet af vores modstandere, for de kan ikke se den fremtid, som vi kan se. Vi er nødt til at være grusomme, sagde de faktisk eksplicit. Og, dem, dem, og, det, og der, der må man jo bare sige, mm, nej, Jacobiner, jeg, vi, vi tror, I er gået forkert. For det kan ikke passe, at staten skal hugge hovedet af sin befolkning. Fordi befolkningen ikke kan forstå de store tanker, de revolutionære har. Mm. Så siger Louis, Louise, lad os gå tilbage. Hvad, hvad havde vi før? Der havde vi altinget. Der sad vi rundt om et træ eller rundt om et bål. Mm. Så sad vi der og men hvad? Og så hvis man havde en konflikt, så kom man ind. Altså sådan noget der, ikke? Jo. Hvor, hvor, øh, så, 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 så og, det, og det er jo så også derfor, at jeg egentlig ikke på den måde frygter kinesisk og amerikansk dominans, for jeg tvivler på, at de er i stand til at dominere ret meget. Altså, for det er, øh, om man så må man sige, papirtiger, og de har selvfølgelig ekstremt meget teknologi, apropos. Ja, altså, det har de, det er, det. De er dem, der udvikler al teknologien. Men, Men det er ikke et problem. Det er et problem, for der er mange, der kommer til at dø af den teologi, jo. Både altså, åndeligt, men også fysisk, jo selvfølgelig. Øh, Det 20. århundrede igen var jo sådan et teknologisk eksperiment, A-bomben, -bomben, øh, som han arndt øh, og bor og alt muligt. Heidegger måtte alle forholde sig til A-bomben. Mm. Og, og om den sagde i øvrigt Martin Heidegger, den tyske filosof, som han arndt havde en fling med. Øh, men det men, sagde, jeg, at der er kun en Gud, der kan... Der kan der, nu er der nok kun en Gud, der kan redde os. Det, til det siger Arndt, uden og direkte referere til det, så vidt jeg husker. Uh, jeg har ikke set, at hun refererer til det. Men, men hun siger noget andet. Hun siger, det handler ikke om, at vi skal få, falde tilbage i passivitet og lade en, en Gud redde os. Altså noget, der kommer ud fra... Vi skal, vi skal skabe vores eget mirakel. Mm. Og det gør vi i samtalen i øh, tanken, ja. i venskabet, i øh, den, det menneskelige mødes åbenhed. Øh, og og der, så der udvikler sig, kan man sige, imod de store, dem man kalder de store mistænkere, Marx, øh, Nietzsche, øh, Freud, som ligesom alle sammen var i en vis forstand negativ over for verden, eller de synes verden var... var de synes verden skulle mistænkes for at være noget skidt. Ja. Og det havde de rigtig, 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 rigtig mange gode grunde til. Så det siger jeg jo ikke, at de ja. havde. Øh, vi, der var børn i minerne, og der var... Ja, det behøver vi ikke... Øh. men, men, det som, men det som man kan sige, filosofi er jo kærlighed til, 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 til viden, kærlighed til tænkning. Så det vil sige, hvordan kan man skabe en, en verden, i hvilken filosofien kaster et lys over verden? Og det er så, Arne siger, jamen det gør den simpelthen ved, at man tænker og man taler og man handler. Vi tænker, vi taler, vi handler. Hvordan hænger alt? Altså nu, vi sidder jo i teknologiverden, ikke? Ja. Lige nu, og vi sidder også lidt og snakker om, at, at øh, hvordan? Hvor er koblingen vendt til den verden, vi lever i lige nu? Og den, øh, jeg vil ikke kalde det afmagt, men jeg vil kalde det, det er jo et kæmpe store spørgsmål. Det er jo kæmpe mm. store ting, du ja. griber altså de tanker, ja. og vi sidder her og snakker, så vi kommer tættere, men hvordan er det? Altså jeg kan jo sagtens se at det kan vi ikke gøre, det her, det kunne vi ikke have gjort på Zoom-kald. Altså, så, så det er på vi. en nej, grund, nej. det, det, det kan man. Nej, nej, nej. Men i virkeligheden så er det, er, har vi så stort et problem med teknologien, at vi, altså er vi gået ned ad den vej, og skulle vi have været gået tilbage, som ægte progr progressiv, at sige, skulle vi have været gået ned ad en anden vej? Altså hvor, hvor er vi? Fordi jeg leder efter, vi har siddet og snakket en time nu, mm. og jeg har lyttet, og jeg sidder sådan, du ved, hvad, hvad vi skal også jeg kunne godt tænke mig at finde en løsning på det hele. Ja, ja. Ja, altså, ja. hvordan finder vi en vej ud? Hvordan tager vi skridtet tilbage? Måske lige går ind ad en anden dør. Hvad gør vi? Jamen altså, øh, som nordmændene siger, det er, det, er, det, er, det er aldrig en skam at snu af på fjeller. Det er aldrig en skam at vende om på fjellet. Øh, fordi alternativet er døden. Altså, og, det, og det siger jeg ikke for at lyde patetisk. Det siger jeg, fordi man kan, man kan aflære, man kan, man, kan, man, kan, man kan få så meget dårlig træning, Spørg bare en alkoholiker, spørg en, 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 en gambler. Øh, nu har vi jo, I har haft uh, David Madsen inden, ja. altså spørg dem, der behandler skærmafhængig. Skærmafhængig og alumini, øh, Præcis. Ja. Skærmen er en, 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 en anden, øh, og, og, og ligesom jeg, jeg bestemt ikke nogen kostfaktor, og synes jo absolut ikke, at, at jeg har set at Sundhedsstyrelsen har fundet på, at vi skal have nul genstande om ugen. Ja. ja, det er meget lidt. <laughs> øh, altså, og det svarer lidt <laughs> ja. til, at hvis jeg sagde, til mine børn, I må overhovedet ikke røre skærme, for jeres far er skærmguru, anti... Ej, altså... Øh, jeg vil jo selv... Altså, jeg, hvad ved jeg? Altså, næste gang, jeg får en rift, som kræver en indsprøjtning, så, så er jeg selv mit liv afhængig af teknologi. Men... Teknologi har en af de magiske elementer ved teknologi, det er dets hastighed. Det, det, accelererer alle mulige ting. Ja. Øh, og, og og, og der tror jeg, at øh, vi kan, at en ting, vi bare kan gøre med os selv, det er at og, og, og accelererer, hvis man kan sige det på dansk. Ja, altså sætte ned. Sæt ned. Og det kan man jo gøre ved. ved for det er meget simpelt. For eksempel i sit hjem, så kunne man lægge sin telefon et andet sted end på bordet. Ja. Eller i lommen. Øh, op i skab øh, gør vi derhjemme. Og det øh, gør jo, at man skal anstrenge sig for at få fat i den. Det viser sig, at det gider man ikke. Man kan så, ikke lægge den deroppe. Man giver, jo, men hvis, har man først lagt den op, så orker man ikke at hente den. Det er Og det vil sige, at det, der, det, man interesserer sig for på skærmen, det er mindre interessant end den anstrengelse, der skal til for at rejse op. Så hvis man sad med den, mm. så ville man undersøge, er der stadigvæk jordskælv i, i Kina. Men, hvis, men hvis, man, hvis den ligger derop, så er ens godhed over for menneskeheden en abstrakto. Den er så lille, at man ikke engang gider rejse op for at sende 100 kroner til Afrika. Altså, og, ja. og det kan jo læres lidt om, at så simpelthen det det uh, Og det kunne læres noget om, at at der er noget i de oaser, som han eren kalder dem, uh, stilhedens oase. Uh, hun taler faktisk om, også om, at når man er alene, ikke når man er ensom, men når man er alene, ja. og min tese, eller min tese, men den åbenlyse, det åbenlyse faktum er, er jo, når man har, når man er i teknologiens vold, så er man ikke alene, men man er ensom. Altså det vil sige, man, man, er øh, ikke alene, fordi man får hele tiden information, og man ser en masse menneskers liv, men der, men der er ikke noget, der angår en, og der er ikke noget af det, som... Der er ikke nogen dem, som er på den anden, i den anden ende, som angår... Øh, som, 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 føler, at, at, ens liv angår dem. Nej, du heller... Du, du, er ikke i en samtale. Ikke det er, samtale. Du er ikke i samtale. Du modtager en hel masse du en hel masse. Ting, og du er en del af et pointnetværk, og du Præcis. er i en cirkulær Præcis. samtale, hvor vi ligesom sidder og siger, nu er det din tur, nu er det min tur. Præcis. tur du er bare et tal i, i, i rækken af de, de kendte og de riges øh, likes. Og, æh, og, mens du gør det, så har du rent faktisk givet alt din data og solgt din sjæl, og så er blevet myrdet. Det er det, der finansierer, ja. og øh, det er langsomt selvmord. Og der kan man sige, jamen, øh, det var måske, det giver mig ikke noget godt. Altså, jeg er ikke selv længere på de der Sociale medier og sådan noget der, jeg, der skete det andet, og pludselig kunne jeg ikke komme ind på det og sådan noget der, så forsvandt det. Så det var sådan både med mig selv og ikke mig selv. Der, det er lige meget. Og det tog lige en måned eller sådan noget der, hvor, hvor, jeg, hvor jeg sådan tænker, nah, hvad er det jeg mangler? Og så fandt jeg så ud efter måneden, måned oh, okay, nah, den irritation den er væk. Øh, så mangler man noget andet, kan man sige? Fordi mm. det er jo sådan at, at jeg nu lever et sendt liv i balance, men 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 jeg tror at når vi ikke bliver afbrudt, så kan vi bedre lytte til vores indre stemme. Når vi lytter til vores indre stemme, så kan vi bedre have en samtale. Når vi træner samtalen, så kan vi bedre tænke. Når vi begynder at tænke og tale, så kan vi nogle gange handle, og særlig fælles, altså som her, kan man sige, det her ja. er jo en fælles handling. Vi er her begge to, så finder og, vi, ud af, at... og vi er her på en måde også med, med, med hvad, hvad ved jeg, forskellige typer af, er forbindelser, men, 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 man kan sige, så styrker man, så styrker man sin, uh, sin og den her dynamik med at kunne gå ud og handle, og trække sig tilbage igen, for det en anden af, han har en rigtig god pointer, hun sagde, mennesker har brug for et sted, der er det eget. Mm. Uh, og det vil sige, hun havde sådan en lejlighed i New York der, og jeg tror nok, hun lejede den, men, men hun omtalte det som sit eget sted. Og det vil sige et sted, man, man, man Ligesom, ligesom ens børn også faktisk i dag jo har deres egen værelse og sådan noget, som man ikke bare lige kan masse ind i. Det er mm. vigtigt, at man ikke bare gør ja, det. Det er mig, der har. Altså, ja. Så det skal vi have, og det er jo det, som tek-giganterne tjener penge på at tage fra os. At have det der rum for os selv. Det der private rum, vi siger om ved at med sin telefon, ja, nu skal jeg ikke forstyrre. Vedkommende er jo forstyrret. Vedkommende er jo ikke til stede. Vedkommende ja. er jo i skyen. Ja. Han er jo, eller hun er jo allerede et sted. Så småt ved at oplåde Så småt ved at oplåde be, bevidstheden til ja. et andet sted. Og derfor føler jeg også, når Vedkommende så lægger skærmen, et, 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 et ubehag ved at igen møde den gamle okay, verden. Okay, nu kommer det. Hvorfor ikke bare dø langsomt og behageligt, i stedet for at vågne op og leve et hårdt liv? Jamen det er jo blandt andet, nu skal vi ikke snakke aktiv dødshjælp øh, i det her selskab, men øh, i mine øjne er aktiv dødshjælp en forlængelse af, af det teknologiske dominans ja. over livet. Ja. Sådan at, jeg vil leve fra A til B, og, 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 og alt, altså C, D, E, Nej, det er ikke uh, cool, uh, det vil jeg skære fra. Men vi er jo blevet sat i verden, ikke for at optimere vores egen nydelse, men for at reparere den. Altså vi er jo sat i verden, ikke for at optimere vores egen nydelse, men for at reparere den. Hvad mener du? Jeg mener, det er jo åbenlyst, at den er gået lidt i stykker, ikke? Altså, man skal, man skal virkelig have blå øjne, hvis man mener, at verden er perfekt. Mm. Så det er den jo ikke. Nu er det, vi er jo mange, der mener, at vi selv har et eller andet bidrag. Det tror jeg faktisk, alle mener. Det mener han art også. Hun siger, menneskets, eller det menneske samfunds pluralitet, diversitet, skylder vi det faktum, at vi alle sammen er her. Vi er alle sammen født. Og vi har alle sammen et eller andet. Selv jeg er en ikke tvilling, og han, jeg har en tvillingmor, Frank, der er fuldstændig lige ligesom mig. Eller ikke ligesom mig, han er ja. bare ens. Vi ligner hinanden. Han. Ja, ja. Og det kan vi få meget sjov ud af, han er også ansat på CBS. Men, <laughs> men, men selv for, for to tvillinger gælder, at de er forskellige. Mm. Øh, og, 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 og endda, altså, måske det er overraskende forskellige. Og, og, og Arne, pointe er, at vi på en måde er sat i verden for at vise den forskellighed. Fordi hver gang vi viser den, så skaber vi en lille forskel, som ikke var i verden før. En øjen er jo sådan karakteret ved bare at være sand. I hvert fald op i vores hoveder. Det går at der er en masse spændende dyr. Men altså. Sådan, mm. ja. Og så kommer oasen. Mennesket. Mennesket. Og det viser sig. Og det, og det sker jo også, når vi ser en nyfødt. Så tænker vi, what? jeg troede, jeg havde set alle nyfødte. Men der er jo en ny. Øh, og, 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 der, og der sker et mirakel, som. Vi er modtagerne af. Vi, er ikke, vi designer det ikke. Vi får det. Det ved at os. også. Det ved at os også. Og, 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 og med det, med den erfaring med, i den begivenhed får vi et ansvar for i en vis forstand og genskabe mirakel. Det gør vi ved at lade slægter følge slægters gang. Det gør vi ved at beskytte de opvoksende slægter. Det gør vi øh, de børn og sådan noget. Det gør vi ved at våge pelsen og, og, og på en måde sige, at jeg ikke også et mirakel. Ja, var. Ja. I stedet for, at den moderne indstilling hos de unge mennesker, for det er jo forfærdeligt, det er, at jeg er en fiasko. Jeg er ikke lige så rig som Jeff Bezos. Jeg er en fiasko, der er ingen, der kan lide mig. Jeg ser ikke lige så godt ud som, men, men pokker det nu er, ja. vi, vi ser på internettet. Og så kommer de til at hade sig selv. Og der er jo ikke, der er jo ikke noget værre end, end hele generationer, som ikke tror, de er et mirakel. Altså, at give dem muligheden for at få... Aktiv dødshjælp er jo vanskeligt. <laughs> ja. Det er Fordi, rigtigt. jo men det ser vi jo i forskellige lande, at, at, at pludselig er det, og det er også børn og unge, som. Ja, som det øh, træner dem allerede med teknologien det er i klart, hånden så, det er så, klart, I, så da du tog iPad'en, så ja, stoppede du den aktive dødshjælp. Det stopper den aktive dødshjælp, det er klart. Fra fem år til. Det er klart, og singulariteten mm. er jo ikke andet end en aktiv dødshjælp. Det er jo bare at sige, når du ikke længere kan synes du er super cool der på jorden, og der, og der er også en masse modstand, og du skal, det er en ørken og sådan noget der, så kom op til os i lyset. Nu viser det sig, når du så spørger et Elon Musk, så er det jo kun de allerrigeste af de rige, som skal med til Mars. Altså det, og det er jo kun de allerrigeste, som kan råd til at få frosset deres hjerne ned og ja. komme op i skyen. Så alle os tabere, som Nietzsche, altså de mis, de mislykkede individer, vi skal jo bare, vi er bare affald, ikke? Ja, oh. det skal vi ikke være. Nej. Vi er små mirakler. Ja, det er vi, vi, nemlig. betyder noget. Ja, det er rigtigt. Det er... det det er så sandt, som det er sagt. Og kæft mand, hvor kan af teknologi og de der tanker og det, man ser på den her skide telefon, være ødelæggende. Men altså, der er også bare nogen, der ser... Ja, nej. Jeg, jeg, synes, vi skal... Jeg har lyst til at stoppe den der, fordi vi skal huske, at vi er mirakler, der er sat på jorden, og vi skal sætte pris på vores liv. Ja. Og vi skal nyde vores liv. Ja. Og vi skal have sådan nogle samtaler her. Ja. Og øh, vi kan sgu altid sende penge til et eller andet. Ja. For at føle os godt med det. Ja, ikke? Præcis. Det, øh... jeg synes det har været helt fantastisk altså. at snakke og lytte og, og føre dig med ind i samtalen, ja. føre dig frem i samtalen. Meget, ja, meget, meget fantastisk samtale. Meget min øh, er absolut på øh, min tid. Jeg synes at øh, vi skal stoppe den her, så vil jeg gerne lige øh, det er en ting vi ikke har sagt før, men det kunne være fedt hvis folk lige sagde om de synes det, det var fedt at høre på. Altså, om det er noget, der... Er vi, er vi blevet for filosofiske, ikke? Ja. Men hvis der, er en, øh, hvis der er nogen, der sidder derude og har lyttet med, så gå lige ind og så øh, giv os... Jeg ved, det lyder forkert at give os et like, fordi så ryger vi ned af den her vej. Men fortæl os lige, om det her, det var for filosofisk og for tungt og for langt ude, øh, eller om vi skal have mere af den her slags. Altså, jeg er ikke i tvivl. Så tak, fordi I lyttede med. Tak, fordi du kom, ind Velkommen. Fedt.